Jeg har fundet en måde at holde hende væk på. Når hun taler til mig og presser sig op af min krop, mumler om sit soveværelse om at gå derhen, så siger jeg bare, var det ikke nok for dig med i går, søde? Og dagen før? Med et dumt smil på hendes absurde ansigt, så tror hun på og genoplever det, der aldrig er sket. Og så går hun hen til det sorte monster af en hund, hun har, og går tilbage ind til sig selv. Og jeg er i sikkerhed indtil vores næste møde. Hold venligst afstand! Har du ingen respekt for en hjemløs enke, der må vandre i gaderne i sin tragiske skæbne i dårligdom og dårlig klædt? En forræders behov, det er blot som sandkorn, som er kastet i ydmygelsens orkan. For Guds skyld, lad os sætte os og mindes triste savn om kongers død. Alle myrdet. For i den hule krone, der omslutter en konges dødelige tændinger, der holder døden hof. Og der sidder han, den gøjler, og gør nar af kongens trone, og han griner af hans pragt. The crowded room, and somehow you know even then.